Velkommen til endnu en forsmag på Frems næste kamp. Ja, tak. Men hvor er ham der hest? Brian der? Ja. Er han hesten igen? Han skulle komme. Skulle han komme? Ja, han har lovet at komme. Jamen altså, vi venter jo ikke. Altså. Vi må jo starte. Vi ser, så, hvor han kommer. Ja. Hop! Ja, han kommer der. Han kommer sgu der. Nå? Ja, så er det færdigt med det hest, ikke? Ja. Jeg var lige ved at hente giraffe igen. Ja. Ej, ingen giraffe. Det er reservebygger. Mm. Nå, velkommen. Ja, velkommen. Skal vi have en lille starter? Skal vi varme op? Ja. Vil du? Vi er kommet til Sydhavnen igen, ikke? Yes. Eller jeg er kommet til Sydhavnen igen. I har jo været her et par gange. Ja, vi bor her jo sådan set. Det er ved at være noget tid siden, vi var sammen. Ja. Det er jo også der, hvor vi har valgt at dresse en lille smule op. Jeg har valgt at dresse lidt op og fejre. Vi er tre sammen med en lille krigstørklæde. Jeg ved ikke, hvorfor du har taget det på i dag. Jamen, jeg har simpelthen taget det på, fordi det er blevet for varmt at have rundt om halsen. Ja. Så, så måtte det være hovedet i stedet for, ikke? Ja. Hvad vil du have, Martin? Jeg tog det bare på, fordi det er kul. Ja, det kan man godt se. Ja, okay. Gør det. Der skal godt ned. Godt med snæske igen. Jo, det er sovet til toppen. Det er det. Jamen, skål og velkommen. Oh yes. Den er bare så god. Ja. Man burde, altså næste gang vi skal have en ny grundlov, der burde man omtale en granitgave på en eller anden måde. Den bør have en plads i grundloven et eller andet sted. Ja, der skal der være plads til. Den er meget, meget varm. Det kunne nok godt have vundet noget til melodikomplet også, selvom den ikke søger. Ja, og den er heller ikke langskægget, men ja, den har potentiel. Yes. Er det jo ikke derfor, at du har begyndt at anlægge dig skæg? Du satser på noget melodikomplet? Nej, det tror jeg ikke, at vi skal bevæge os ud i. Nej, nej. Men det kan da være, det giver tilløb på stadion til at synge højere måske. Ja, det kan jo være. Det er bare sådan håndværker, lidt down skæg. Ja, ja. Det er torsdags skæg, ikke? Jo. Nå, men vi havde en kamp i lørdags jo. Ja, den jeg hørte, den gik sådan 50-50, men hvordan gik det? Jeg så den jo ikke, men ikke var jo. Altså, jeg vil sige det sådan, jeg har set den før. Ja, det har vi set. Vi har set den for nogle gange siden de der 0-0-1-1-kampe. Mm-hmm. Ja, det er jo ikke rigtigt noget, man kommer op og støder over. Så måske skal vi smage på et eller andet, samtidig med, at vi snakker lidt om den. Så ja, vi har ikke taget et eller andet. Altså, vi har jo igen importeret ingredienser fra hele verden. Vi skal have det stærkt her senere. Du har noget fra Ukraine igen. Ja, vi skal holde. Som har fået det farve. Ja. Mm. Og jeg har to polske håndværkere her, som jeg faktisk selv har importeret. Det er øl nede fra Krakow, altså ikke fra Sydpolen, men fra det sydlige Polen. Denne her, som vi starter med, den er på 9,5%. Så det er en rigtig herre. Vi kan lige bare lægge hårdt ud. Det kan vi godt. Det her er personligt min favoritøl fra Polen. Hvis jeg nogensinde kommer til Polen, så fandt den, der hedder Okocim Porter. Den er på 8,3. Den tager vi bagefter. Og man kan sige, at de her polske håndværker, det er jo, fordi de er købt i Polen og importeret, så er det jo uden skat og moms og afgifter, og vi har jo nærmest snydt statskassen, og der var ingen toller, så jeg blev ikke opdaget. Men jeg kan hælde op, så kan I snakke om den gang. Ja. Ja, første halvleg, vil jeg næsten sige, gik som du plejer. Vi dominerede det meste af kampen. Altså, da der var spillet 3 minutter, der var der jo allerede været flere chancer end i den omvendte kamp ude på Østerbro Stadion. Ja. Så på den led, der var det jo en positiv kamp. Ja. Vi fik et strafspark, der skulle sættes i gang. Ja, der skulle strafspark til. Det var Eddie, der fik den smidt i kassen. Yes. Folk havde lidt problemer med at se, hvorfor der var straffe. Der var noget hånd på bolden, men det kostede kun et gult kort. Ja, for første gang i fodboldens historie, mere eller mindre. Ja. Men det er jo sket før, at man har fået rødt kort. Ja, for at blive sparket bolden ind på hånden i eget felt. Der var i hvert fald en episode af Holbæk. Ja. Det sker i hvert fald flest gange, man får rødt kort, så det bliver også diskuteret vildt derude. Men ikke desto mindre, så fik vi det strafspark, og vi kom foran 1-0, og vi fortsatte med at dominere. Ja. Så blev det pause, og så ville jeg skikke, hvad der skete. Så var det ligesom om, de havde skiftet ben og... Blev der ved med at pause, så eller hvad? Der var i hvert fald pause for vores spillere omkring det 65. minut eller sådan noget. Ja. Og det udnyttede 93, så heldigvis kun til at score én gang. Ja. Ja.
Så det blev jo 1-1 jo, og så, så sad vi jo med en sådan lidt tam følelse, og så begyndte det også at regne, og man fik sgu nogle flashbacks til Østerbro Stadion oplevelsen faktisk. Så det var egentlig meget sødt. Det var sødt, fordi vi kom med det der ordentlige brag af en kamp, så nu tænkte vi, at nu var den vendt. Nu skal vi ikke begynde at snakke om kriser og sådan nogle ting, når man får et point, men... Men træerne vokser heller ikke ind i himlen. Altså, vi skal lige lande, og jeg synes, det er et andet sted. Nu kommer vi videre på den der 7-1'er. Og vi tabte ikke... vi har ikke tabt siden Gunnar startede, og det må vi holde fast i. Ja. Og det må være det, vi ligesom... Skal vi skåle med det? Ja, det skal. I kaffe? Skål, ja. Den er jo mørk og sort, kan man sige. Ja, den er... Det er lige noget olie, der har op fra. Masser af krudt i. Skål. Skål. Det er god. En sød og rar øl. Ja. Den er faktisk sød, ikke... Man kan ikke sige, at det er sød, men... Ja. Den er faktisk god rundt om hjemme. Ja, folk, der ikke siger nej, jeg skal ikke stærk øl, eller herre, det er for meget, men noget af det her, det er... Den smager bestemt ikke af 9%. Nej, det gør den ikke. 9,5 faktisk. 9,5, ja. Der har de jo været sådan, så smarte nede i Polen, det kan man ikke se herpå. Men på alle deres ølflasker, der står sådan en lille sæt bilnøgler, og så står der sådan et ovenpå. Så det må man ikke. Jeg troede, man måtte alt i Polen. Man må til gengæld ikke sidde brændt på gaden i Polen. Det må man heller. Så risikerer du at få en bøde på 100 euro, eller 100 zloty, eller hvad det er, de har dem dernede. Der er mange penge. Må man så stå op og drikke? Man siver bare lige ind på en bar. Ja. Ja. Ja, ja, det er jo også billige priser nok. Ja, ja. God. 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 Men skal vi have en lille snack? Ja, vi er lige nødt til at runde den her en gang, fordi vi har jo det her element hver gang, når vi smager på noget nyt, ikke? Ja. Sømandsbarometeret. Ja. Hvad siger vi? Jeg tror, sømand vil sige nej tak, alene fordi det ikke er en klassik. Altså alt, der er stærkere og mørkere end en klassik, der siger han nej tak. Ja. Den er ikke for krads, jo. Nej. Men udseendet, den kan godt se. Og han drikker jo heller ikke meget bekendt kaffe, så vi ville heller ikke kunne hælde den op i glas og så bare sige, jamen du kan ikke snyde. Og selvom man kunne komme det op i et lille glas og sige, det er et shot, der rører han jo heller ikke. Så... Hvis du skulle have ham helt ud og prøve at smage den, eller bare have stakket næsen ned til at lukke den, så skulle du nok sige, det er Jack og Cola, tror jeg. Ja, meget men cola, ikke? Jeg tror ikke, man kan snyde sådan en sømand på en Jack og Cola. Altså. Det... Nej. Der vil jeg så også sige, der stikker den også lidt af i smag, vil jeg sige. Det er ikke Jack og Cola, men for en måde. Jeg ved ikke om sådan en, jeg har ikke prøvet at... Zhivich, tror jeg den hedder. Porter. Jeg ved ikke om man kan gøre noget med en Red Bull, og så se om man kan pifte den lidt op, eller en citron og isterninger og sukker, og så med eller en paraply. Eller... Han kan jo prøve det. Ja, altså jeg synes godt, man kan godt lige prøve at hælde en faktisk en booster i, eller... Ja. Bare for at give det en chance. Det skal prøves. Det er værd at prøve. Ja. Hvis man bare tager jærmejster og så bare slammer ned i, så... Og Søben, jeg ved jo, Søben, han kan jo godt i billig øl, og der er nødt til at sige, at det er billigt i Polen. Ja. Jeg har været i flere store polske byer, og på barer midt på torvet, der koster en stor fadøl 15 kroner. Sådan er det. Og det må sige, at det er billigt. Ja, det er det. Ja. Skal vi lige få skål på den her? Skål. Vi har jo et hårdt program i dag, kan man sige. Det er meget, vi skal ikke have mange ting, vi skal lige have smagt nogle kiks. Ja. Jeg har skaffet nogle nordiske snack, brødkiks, med jalapeno. Og jeg har ikke smagt dem før. Det gør heller ikke ud fra, I har. Ja. Så lad os sætte brud på aftalen fra den famøse chilismagne. Det her med, at man lige smager på tingene, inden man serverer det for de andre. Det er ikke noget, du husker eller noget. Nu må vi se, om jeg kan åbne den her. Ja. Eller vi skal have et værktøj til. Der var den. De vil ikke så gerne ud. Vi gør lige sådan her. Så. Ja. Små brød. Det er meget, meget små brød. Den kilder lidt. Jeg tager to. Den smager godt. Der er lidt olie. Ja. Jeg vil ikke sige, at den er stærk, men man krydder. Man kan også smage noget chili. På en god måde. Ja. Og nu har vi jo, i dag har vi jo chili på bordet. Vi har nogle friske chili, bare sådan rent dekorationsmæssigt. Og så har vi en skål her med chili dip. Så er det jo nu, man godt kan lægge lille mor, ikke? Og sige, nu er der mad.
Ja, nu er der mad. Nu er der mad. Det er ikke quiz, der er mad. Der er mad. Ja. Spørgsmålet er, om vi klarer det. Ja. Og det er sådan en, man lige smører ud på, på indersiden af håndsalts køleskabet, så man er sikker på, at folk lige holder sig væk. Ja. Jeg har lavet det i morges, så den er relativt frisk. Tørret ristet chili, soltørret tomater, salt og peber, olie, blende, slut. Skal vi ikke... ja, fordi der skal ikke... Det var hurtigt. Jeg er færdig. Der går ikke for meget pris i den. Du kan altid linke til den efter filmen. Ja, vi lægger opskriften på nettet. Og tekstaviset 14.394. Ja. Yes. Skal vi prøve for dem, det? For dem, der ved, hvordan man kører sådan noget tekstavis der. Men jeg ved ikke, skal vi have en polsk Honda lige på... Nej, jeg synes, hvis nu smager vi det lige rent først, ja. så kører vi Polen bagefter, ikke? Du skal ikke have noget at skylle med? Nej, det tror jeg ikke. Ligesom sidst. vi er har du fået drukket den der... resterne af den der... Chilisnaps der? Jeg smagte den jo lige dagen efter for at være sikker på, om det nu også var så slemt. Har du fået skåret din far ihjel? Han har ikke selv smagt den, men han har drukket en anden fuld i det. Nå. Ja. Han var jo kvidt nok til ikke selv at skulle rode i det der, ikke? Ja. Skal vi prøve at sige skål? Ja, det er gode. Jeg har været der. Mm-hmm. Det kan godt være noget mere. Jeg er nødt til at sige, at jeg smagte på den i morges, da jeg havde lavet den, og der er fordi i løbet af processen, der skal man hælde det op i det. Det skal lige koges en lille smule og blødes lidt op. Og jeg smagte det, da det var varmt. Og der blev jeg bange. Ja. Der blev det mere varmt. Jeg vil sige, at jeg fik respekt for det, men det kan faktisk godt spises. God krydder. Man kan vel sikkert bruge forskellige chili afhængig af, hvor meget man har skruet op. Sagtens. Sagtens. Er det sådan, men, denne her, den vil ikke være dømt ude i Valbyløsbræk til pølsen? Nej. I stedet for ketchup måske, ikke? Og så lige dybden i det der. Det har jeg sådan... Jeg tænker... Men sømanden kan ikke være med. Jeg tænker en lille smule råløg blandet ned i. Så ja, det tror jeg vi skal foreslå. Mm-hmm. Ja. Eller bare på et restaurant. Vi kunne også foreslå René over i Café Frem og lave sådan en lille skål her til... Hvis man nu skal have sådan en pølse eller en hotdog eller noget. Ja, eller sandwich lige smøre bollerne med... Ja. Men skal du have halsbrand i sandwichbollen, ja, og får du lige sådan en lag der omkring. Hvor mange lag? Hvor mange lag skal du på? Jeg smører til, du siger stop. Nå, skal vi have tørst eller? Ja, skal vi ikke... Vi skal jo videre i programmet, ikke? Vi skal have noget mere udtalt arbejdskraft, så vi er frem med øvelighåben her. Og det her, vil jeg sige, den her øl, som jeg fik første gang, for nu har jeg været dernede et par gange i Polen. Det var en decideret åbenbaring. Jeg synes faktisk, den chili her, den er lidt stærk, ikke? Den er stærk, ja, men ikke sådan, men ikke... Nej, men det er ikke sådan, så vi sidder og... Skal du nu lægge på sofaen igen, ligesom sidst? Nej, vi holder os bare. Vi holder os på sofaen. Er du selv? Ja, jeg prøver selv. Det er som sagt en Okuchim Porter på 8,3%, og jeg kan sige, den er knap så stærk, som den vi fik før, men en af mine absolut favoritøl fra Polen, og det synes jeg, man skal prøve at smage, når man kommer ned. Også selvom det ikke er til sådan noget, så prøv. Man skal altid prøve noget andet, når man er ude at rejse. Lad være med at drikke Carlsberg, når jeg tager på charter, og lad være med at spise flæskesteg og frikadeller og tage rugbrød og kaffe med hjemmefra. Prøv noget lokalt. Ligesom ude af Varta, prøv noget lokalt. Den chilipølse, den er skidegod. Ja, det er det. Vi skal lige have lagt fast. Folk, der tager til udlandet og køber Carlsberg, ja, de bliver straffet med et sparkeskridt. Ja. Sådan er det. Det vil vi simpelthen ikke, ja, se. Nej. Fordi verden har så meget gode øl at byde på. Ja. Det er sjovt, det er også, at man tager til udlandet for at købe en Carlsberg, der er dog så dyr, sådan som den er her. Ja, ja. Og så henter man den hjem, ikke? For at få den rabat der. Det stopper nu. Ja, det stopper nu. Men der er nogen, der ikke stopper, det er skål. Du har fået skumglasset, jeg var helt bange for det. Jeg tænkte, det var dig, der havde hentet op her, men ja. Nå, det er skål. Klart, du selv. Skål. Skål. Fantastisk. Man kan faktisk også, og det er det gode med det her, det er jo noget øl, der smager. Ja. Passer til chilismagning, fordi der er jo gas på det der chili, men det er der altså også på det her øl, og jeg synes faktisk godt, at man kan smage lidt mere i den her end i den anden. Mm. Mm-hmm. Umiddelbart synes jeg faktisk, at den her smager af flere procent end den anden, vi har fattet. Ja, det er rigtigt. Ja. Men det er klart, det er min favoritøl, og jeg har flere stående, så... Ja.
Jamen, det bliver ikke den sidste, så. Men det er ligesom om, at når man har spist det her, og så drikker den der bagefter, så kommer den ligesom sådan en lille... Så man gerne have lige brændt bagefter, ja, man har slugt noget, synes jeg egentlig. Det er rigtigt. Der kommer ligesom lidt ekstra halsbrand lige, der bliver bagerst ned i... Det bliver lige... det er ligesom at hælde benzin på bordet, ikke? Jo, nej. Det skal være nyde, og vi måske lige skåle den her med. Skål lige. Nå, men det skal jo ikke op i smag, det hele. Vi har jo også... der er god smag, der er dårlig smag, ikke? Ja, så er der gavi. Ja. Og det er på lørdag? Det er lørdag. Og det er på udebane? Det er en udkamp. Det er ude i Mosen. Vi skal i Mosen. Der er det jo en god idé lige at holde en meters afstand imellem hinanden, når man er derude. Fordi ellers så kan man altså godt risikere at synke i. Ja, man skal huske at have redningsræk med, eller redningsvest, eller vaders, eller et eller andet. Fordi, som Brian siger, der er fugtigt og blødt. Der hænger også redningskranser, vidt jeg husker, i stedet for skraldespanden hele vejen. Der er decideret sorte huller derude. Nymosen, den er drilsk. Ja. Har været der før. Vi har ikke mødt dem mange gange. Nej. Det er kun fire gange, vi skal møde dem nu. Ja. Vi er stadig ubesejret uden. Ja, det er jo positivt. Det har vi også på lørdag. Det lader vi spille med. Det siger jeg nok gør. Ja. Og skal vi lige tage en håndsoprækning på, hvor mange der deltager? Hvor mange kommer på lørdag? Thomas? Nej. Jeg skal til konfirmation. Nå. Det har du også taget dig et par år at komme igennem den eksamen. Ja. Er det fire gange, du er dumpet til præst nu, eller? Jeg ved ikke, hvor mange gange det er, men jeg er også en af de konfirmander, der har er dumpet flest gange til præst og er gået op. Evighedsstudent. Ja. Ja, det kan man jo godt. Jeg er gået direkte igennem folkeskolen. Jeg bestod mit kørekort første gang, og alle mine eksamener på min uddannelse med fine karakterer, og så skulle jeg konfirmeres. Den gik ikke. Ja. Nej, den er også svær. Det er ikke helt mig, der skal konfirmeres, men jeg skal til jeg er konfirmationsramt til anden side. Okay, ja. Og I er lidt hvad? Er der hest inde? Ja, der er sådan lidt, måske noget semihest, og den er sådan lidt tvivlsom. Men den er ikke helt 100% off endnu. Mm. Det kan godt blive til fodbold for mit vedkommende. Hvad er der afgørende? Jamen det er lidt, hvorledes hesten den vil, som jeg vil. Ja. Ja. Og du? Jamen jeg er måske arbejdsramt. Jeg har rådsvagt, så jeg kan ikke vide med sikkerhed, om jeg dukker op. Nej. Så det kan være, at Sømmeren får en tur på trummen alene. Ja. Og så bliver det jo rigtig spændende i næste uge, når vi så skal annoncere den kamp. Ja. Så der må vi jo opfordre Claus til at skrive et ordentligt og savligt referat, som han plejer. Vi kan jo risikere, at næste optakt bliver uden at lide at se den. Ja. Og så er vi jo nødt til at holde os alene til gode billeder og hvad vi hører på. Referat og opdateringer. Ja. Ja. Simpelthen. Men vi kan jo godt komme med et bud. Altså, jeg tænker, GVI, skal vi ikke sige, at Ellie laver to, og... og så kommer der en pind mere ind. Majerse? Det bliver Majerse. Ja. Det kan være Majerse. Det eneste... Han fik 20 minutter på banen. Han fik 20 minutter mod 23. Men det der er problemet, det er, at de sætter ham ind lige i det dønderlejen. Ja. Og det ved man godt. Det skal man ikke. Det skal man lade være med. Det er meget ærligt. Men på lørdag, der er det godt vejr. Yes. Det er en god bane. Yes. Hvis Majerse har lyst, så laver han mål lørdag. Skal vi tage Majerse sammen? Ja, det synes jeg. Det er alle folk. Altså, Majerse sammen handler om dårligt vejr. Det er bare fordi, ligesom, det er lidt sjovt, når det passer sammen. Ja. Er det? Ja, og så har vi også utrolig meget dårligt vejr i Valbyløs. Ja, det har vi faktisk. Skal vi tage den? Vi tager den. 1, 2, 3. Vi elsker øl og dårligt vejr. Og Jimmy Majerse. Vi elsker øl og dårligt vejr. Og Jimmy Majerse. Skål. Men det gør jo, at han kommer på banen. Det gør han. Men jeg tænker, at den bliver 1-3. Vi vinder 1-3. Eller 3-1. Ja. Ja. Yeah. Jeg vil sige, vi vinder 2-0. Ja. Siger du? Jamen jeg er sikker på, at vi skal nok lade Gavi lave et mål. Mm. Og så tror jeg faktisk godt, at vi kan lave 4. Jeg tror, at når først der går hul på Majerse, ikke? Så vælter der altså mål ind. Så jeg tror det på en 4-1. Ja. Ja.
Jeg tror også, altså hvis først Malati kommer op på tavlen, så skal han ikke bruge mange minutter for at lave et hat-trick. Nej. Det er 22, det er rigeligt. Så godt stærkt. Det kan klare sig. Og jeg er personligt meget spændt på at se, om det er Simon Blok Jørgensen igen, der står. Eller, Som først stod en glimrende kamp. Ja, meget fin kamp. Meget fin præstation. Ja. Han lavede ikke nogen straffe den her gang. Nej. Han tog sig selvfølgelig selv. Heller ikke nogen, kan man så sige. Nej, det var så lidt ærgerligt. Ja. Men det ser meget lovende. Han kunne ikke gøre noget ved det mål, som 93 lavede. Det var mere en forsvarssnorker. Men er vi ikke ude i at vi skal til at runde af på din jo det der import så du tog en tur til Ukraine igen? Ja, altså fordi ved hvad de har det sgu hårdt nede i Ukraine i øjeblikket og jeg synes vi skal støtte dem på alle mulige måder vi kan så jeg har fået fat på sådan en vodka her du begyndte at opkøbe alt deres spiritus ja fordi det skal de ikke drikke mere når de har våben også nej det er en dårlig idé. Det er jo også det der, de kommer direkte i deres molotov-cocktail. Når de ikke har mere knatterbenzin, så er det det der, de hælder på. Ja, de er ikke så store dem her, det er til de små huse, man kan bruge dem og sådan noget. Det er det der sådan slags sniper-version af en molotov-cocktail, ikke? Ja. Jo, det er præcis brænding. Men denne her, den er simpelthen med tranebær. Ja. Og det er jo en lille hyggelig sag, kan man sige. Den er på 21%, så står der 42 lige bagefter. Men er det 42 proof? Det er fordi, det er amerikanerne, der kører sådan noget. Deres måde at opregne spiritus promiller på, den hedder dobbelt. Så hvis man får fat i en amerikansk corn whisky for eksempel, så hedder den 100 proof, så er den 50% i vores omregningstabel. Det er jo meget sejt at have en alkohol, der er over 100%. Ja. Ikke sådan en solbrøm, der er på 160 plus. Ja. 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 Nå, vi skal også have hul på den jo. Sådan der. Den sad lidt fast. Den sad lidt fast. Jeg var lige ved at hente en proptrækker. Har vi fået nævnt lidt omkring mødetid på lørdag og priser? Der er jo bustur. Ja, bustur på lørdag. Det er den første bustur i en måned, og jamen, selvom jeg ikke skal med, så er jeg nærmest desperat for at komme med til busturen. Ja. Hygge og stemning og billig øl og lotteri og alt muligt. Man kan melde sig til at flyve. Ja. Og det koster for medlemmer af supporten, der koster det 40 kroner. Mm. Og for ikke medlemmer, der koster det 60. Ja. Og man skal være hurtig, fordi vi er ved at være tømt for pladser. Ja. Og der er jo billig øl og solvand. Yes, i bussen. Og man kan sige, at man slipper for os tre. Der er ikke nogen af os tre, der skal sidde og plæve løs. Altså jeg kommer helt sikkert ikke, og hvis I kommer, så bliver det på egen hånd. Ja. Så vi kan jo helt sikkert sige, at I behøver ikke være bange, men godt tage med bussen, vi kommer ikke. Ja. Ja. Men I skal selvfølgelig gøre det. I skal tage med. Ja, det skal I gøre. Og tage med til kamp. Og ring til flæver. Ring til flæver. Ja. Og mødetid i klubhuset 13.15. I må ringe hele tiden. Der er ikke en kontortid. Ja. Flæver han er altså online. Yes. Skal vi slutte af og så sige skål i noget trænebær? Tak for i dag. Det var meget rart. Skål. Det var tak for det. Ja. Skål. Det skal nok være så meget. Det er jeg faktisk glad for, at jeg beder over, fordi så har jeg lige taget en tur. Ja, der kommer frakæft med Thomas om lidt, når han står og... Når jeg drikker op. Ja. Nå, jamen, skal vi ikke lige vise vores halseklokke? Jo, det synes jeg. Fordi jeg får lyst til at sige her i aften, det er jo torsdag i dag, og der er jo sådan en fuldstændig ligegyldig kamp inde i parken. Nogle som kalder sig noget med København. Ja. Men vi er jo alle tre enige om, og det gør I jo også derude. Der er kun ét København, det er det ægte København, og de er på begge og frem. Yes. Det er da det, de er. Så vi ses, lørdag. Så OB, tillykke med pokalen. Ja. Held og lykke til OB. De har vundet mesterskabet, så kan de lige så godt tage det deroppe. Ja. Det er også meget nemmere næste år. Opfør pænt og god kamp. Ja. Også på lørdag. Yes. Tak for det. Tak for det. Tak for det. Ja. Selv tak. Tak for noget.